Så længe jeg kan huske tilbage, har jeg elsket at lave tv. Her er vi færdige 2 tyskere, som er kommet til Danmark. Nej. Vi tager den lige igen her. Her har vi altså en tysker, en dansker og en svensk. Det lyder som en vittighed. Kender I den? I håbet om at få et drømmejob hos DR har jeg søgt. Hej Ramazan, jeg hedder Daniel, og jeg er uddannet pædagog. Og så i fritiden, der er jeg studievært på en række udsendelser. Og søgt. Hej talentholdet, jeg hedder Daniel, og det I skal se nu her, det er en dummy på min idé til et nyt børneprogram. Og søgt. Jeg hedder Daniel Grønne, og jeg er åbenbart landet her på månen. Og fået afslag på afslag på afslag. Jeg har lavet studieoptagelse. Så er forberedelserne i fuld sving hernede på Danmark CTV. Det er valgaften. Jeg er trukket i mit fine valgtøj. On location. Hvis du lige smutter væk, jeg står her og taler med mit store idol. Ikke op? Sgu da foran svagt. Jeg bliver hele tiden hyldet ud af den. Det er simpelthen foran svagt. Og gjort mig selv til grin for at vække DR's opmærksomhed. Men lige meget hjalp det. Og bitterheden gik ud over mit arbejde på skærmen. Og så er det gul igen. Og så er det gul igen. Jeg havde mænget mig med DR's største personligheder. Men hvad jeg undrer mig mest over, er hvorfor jeg aldrig kom igennem nåleøjet. Var jeg for fræk? Må jeg lige høre, hvad laver I her i aften? Ja, vi har jo stillet op til et kommunalvalg, så Det er da det, vi har. vi afventer jo lidt. For provokerende? For hvad? For unge mennesker. Det var dejligt at opleve en slåskamp for en gang imellem. Det er det, vi kan. Eller hvad var det, jeg gjorde galt? Pludselig slog det mig. Jeg havde aldrig sagt undskyld til de folk, jeg havde interviewet. 17 år, jeg vil gerne lige... Undskyld. Tantøs. Du er en pige. Der lå et stort stykke arbejde foran mig. Jeg måtte opsøge mine ofre. Min første undskyldning måtte være til Richard Ravnvald. Hej Richard. Hej, det er Daniel. Det var mig, der interviewede dig til din store koncert der. Jeg ringer faktisk for at sige undskyld til det. Det var ikke særlig smart. Hej, det er Daniel. Ja, du kan sikkert ikke huske mig, men det var mig, som troede, du var en fyr, da jeg interviewede dig nede i Vojens. Så jeg ringer faktisk for at sige undskyld rigtig mange gange. Jamen det er super. Tusind tak i hvert fald, og også mange gange undskyld, gule dame. Okay. Hej. Det var så den sidste, jeg skulle have sagt undskyld til her, så nu starter jeg fra 0 igen. Så hvis I på DR I har lyst til at se mig, så sig endelig til, fordi jeg er klar til Talentholdet 2005. Og man kan selvfølgelig sige, at det er nogle pæne piger, de har på DR. Men jeg synes også selv, at jeg er en pæn fyr at have på skærmen.